så folkens, velkommen til en video. I dag der sidder jeg simpelthen inde på Chili, inde på Super Awesome. Ja. Jeg tror faktisk bare, at jeg laver en lille rundvisning her. Vi har kit. Nå, det kan vi ikke. Nå, men lige meget, vi har altså en pickaxe. Den vagtbot, og den ligner jail, det der. Det er det sikkert også. Shop. Nå, hvis det ikke for jo. Vi kan da ellers godt komme af. Ja, lige meget. Det er rented UTC1 Greyhound. Nå for søren. Det er vist UTC-celler. Sådan får jeg også snart, når jeg har optaget den her video og lagt den ud. Okay. Kommer snart. Den ser da ret klar ud. Ja. Altså, lad os gå til mine. Ja, den mad kan jeg ikke få lidt mad. Ja, der er egentlig ikke så meget. Jeg skal i hvert fald mine lidt. Så. Lækkert! I hvert fald ja. Det vil jeg faktisk gerne. Mathias TH. Det vil jeg rigtig gerne. Guys! Hvad skulle det til for? Mathias TH. Greyhound. Mathias TH og Emil TH. Okay, det passer. Greyhound. It's Proxy. Ja, tak. Så venter vi. Okay. Bare se. Hey, Basmus.
Rasmus hedder han. Rasmus. Raymond er lige blevet mod. Okay. Men altså, jeg vil bare sige tusind tak fordi I så med i den her video. IP til Super Awesome står dernede, og jeg skriver hvad I skal skrive for at komme ind her på denne dejlige server. Men vi ses. Hej.